Statsminister Mette Frederiksen var sammen med finansministeren Nicolai Wammen og borgmester Jakob Bundsgaard i Aarhus på Lille Torv for at slå et slag for jaet til at ophæve forsvarsforbeholdet. Jeg er ikke helt sikker, men jeg har været inde og læst lidt om for imod. Nu er jeg ikke sådan, jeg ved ikke så meget om politik, vil jeg lige sige. Men umiddelbart hælder jeg til nej. Mest af alt fordi, at jeg har været inde og kigge på, at der måske ikke er så stor forskel. Og så kan man sige, hvorfor så ikke stemme ja? Men jeg tror, jeg vil være bange for det her med, at der er nogle sådan lidt mere massive regulativer, der bliver lagt ned over Danmark fra EU's side. Og jeg kan måske faktisk godt lide ideen om, at Danmark har rådrum selv. Ja, hvad jeg skal stemme? Ja, jeg skal stemme ja til at afskaffe forbeholdet. Statsminister Mette Frederiksen, hvad har du oplevet her i Aarhus? Først og fremmest nogle rigtig gode snakke. Sådan en dejlig søndag i Aarhus, hvor solen skinner, og mange er ude at gå sammen med familien. Der er stadigvæk nogen, der har noget tvivl omkring afstemningen her 1. juni. Og tvivlen går meget på det der med, kan man sådan risikere, at EU bestemmer noget i Danmark på forsvarsområdet, som vi ikke ønsker. Der er det jo vigtigt for mig at understrege, at det kan EU faktisk ikke, fordi beslutningen ligger i Folketinget, ikke i Bruxelles. Er der forskel på at stemme ja eller nej? Ja, jeg synes, der er nogle meget, meget store forskelle, og når verden er så urolig, og jeg tror desværre, der kommer flere konflikter, så mener jeg, at det bedste Danmark kan gøre, det er at stå endnu tættere sammen med vores allierede. Det gælder i NATO, det gælder i EU. Hvad så med den 2. juni, når vi står op, og der er måske et nej? Hvad siger du til det? Jamen, det er jo danskerne, der bestemmer, og om det bliver et ja eller et nej, så skal vi jo have det til at fungere. Det er jo det, der er min opgave som statsminister, men jeg håber på, det bliver et ja. Jeg synes også, det vil være et godt signal at sende til resten af Europa, at vi gerne vil være med til at sikre både vores egen, men også de andres sikkerhed. Thank you.